Ikke? Og det kan jeg sige, det har den gjort masser af gange. Nej, men så kan den jo... Nu kører den, som den skal, ikke? Der gik ikke stykke tid, før den finder tilbage, ikke? Men der skal være noget, der stopper den. Ja, den bliver ved med at køre, det var det, der undrer mig. Nå, det må jeg dyrke. Prøv så at køre med, kondensatoren. Hva? Jamen, den er kun halvt inde. Ja, vent lidt, så skal jeg ikke gøre noget. Den burde være her. Så prøv at køre den anden vej. Så er det jo klart, at den har kun haft halvdelen af spolen at køre på.